Det må ikke være særlig sjovt at være en flue. De har det svært nok i forvejen. Hvis de også skal stresse, så kan de rende rundt med fluesmækkeren. Når vi render rundt i sommerhuset de første 2 timer, vi er kommet, så gør vi det ikke meget nemmere for dem. Så vi bør blive bedre til ikke at slå løs på uskyldige væsener omkring os. Og det synes jeg, Maharaj han ramte ind på. Det var en af de ting. Det var rigtig godt på. Det jeg vil mærke i, det var det, hvor han snakkede om, at hvis vi godt vil være lykkelige i den her verden, så må vi kigge lidt op over skyerne og tænke på, hvad der egentlig er realiteterne her i verden. Ja. For der var lidt problemer her med de der monitorer. Ja. Og så sagde han også noget i den forbindelse om, at der ingen kan faktisk være rigtig lykkelig uden at forbinde sig med det spirituelle. Det er også noget, jeg kan ligesom se på mig selv fra mit liv fra før jeg blev en Hare Krishna og så nu. At der var altid noget, man var bekymret over, altid noget, man var bange for, altid noget, man var usikker over, men jeg kan godt se, at efter jeg har forbundet mig med det spirituelle, så synes jeg faktisk, at jeg har et godt og problemfrit liv, hvor underligt det end lyder. Ja, men det kan jeg kun være enig i. Ellers så var jeg nok ikke Hare Krishna. Det er en god pointe. Det tror jeg var sådan en skjult opfordring fra Lakshmi, sådan til at de skal alle sammen blive Hare Krishna nonner og munke. Så vi tager mod i vores informationstelt, alle der er lyst til at gå igennem en 20-årig munke- og nonneuddannelse uden sex og uden noget som helst sjov. Nej, det kan jeg ikke. Men vi kan i hvert fald roligt sige, at folk, som beskæftiger sig med den åndelige videnskab, er mindre stressede, og det er rent faktisk videnskabeligt bevis. Folk, der mediterer, og folk, der giver lidt slip på alle de her materielle bekymringer, de har det faktisk bedre. Så hvis I gerne vil have det bedre, så er det et godt at starte. Okay, vi skal også lidt videre i programmet. Jeg vil lige sige, at vi selvfølgelig stadigvæk har gratis vegetarmad, og jeg har også fået en lille opfordring om at sige det på engelsk. Because a lot of people here today do not speak Danish. So just want to say welcome to everybody, and we want to remind you there's a free vegetarian feast over here in our right side. Yep. And could we get everybody in the Prashadam tent? All the sadhus in the Prashadam tent? Do you have more Prashad? Yeah? For how many people? 1,000 people more. Okay. They're ready? So if you feel hungry, you are invited to come. Jeg skal også lige i den forbindelse sige, at når I er færdige med at spise, så har vi nogle skraldespande, hvor I er velkommen til at smide jeres tallerkener og kopper over. Ja. Og hvad var det så? Lad mig lige se. Ja, det er jo hemmeligt. Nu skal vi have et spændende teatersketch. Titlen er, findes der et liv efter fødslen? Og så har jeg ikke lov til at afsløre mere. Hvad var det titlen nok der? Findes der et liv efter fødslen? Der er jo de findes der til venstre, men det er ikke findes der et liv efter fødslen. Ja, vi kommer til at møde 3 børn, som sidder inde i deres mors mave, og er lidt uenige om, der må nu findes et liv for deres fødsler. Men det vil vi alle sammen komme til at høre. Det går Anders vej. Vi siger velkommen til vores 3 børn i mors mave. Det var så et rundt. Godt have et brød også. Rundt på en. एक में आ गया केवल हलवा और दे
full confusion है कहाँ पे oh wow ले ले इंडिया और पाकिस्तान ले हाँ हिंदी वाला इंडिया Ja, selvfølgelig. Det her, det der kun vil til at vokse og knakke os til livet efter fødslen. Nej, ikke noget slutter, så vi kan blive færdige nu og klar til det, vi finder hen skal gå i møde. Nej, der findes der ikke sådan en ting. Det gør der da ikke. Nej, det efter det her. Nej, det gør der ikke. Og hvordan skulle det så være, om jeg må have lov at spørge sådan et liv efter fødslen? Ej, det tror jeg ikke på. Ja, det ved jeg ikke helt præcis. Ikke. Men det er svært at være meget dybere, end det er helt. Måske vi vil da kunne gå rundt og spise lidt bånd. Nej. Men når man slutter og prøver at gå rundt, men det kunne holde. Og så spise med en mund. Jamen, alle ved, at det er navlestrengen, som man nærer os. Ej, så de holder simpelthen ikke i sådan en skør idé. Ej, simpelthen. Den holder bare ikke. Nej. Og så er det da også bælragende mørkt herinde oven i købet. Simpelthen. Så det er navlestrengen, den er sgu da bare alt for kort. Det går ikke, nej. Jo. Nej. Det holder. Nej, Det vil da bare være på en helt anden måde, jo. Ej, nej, hvor ved man da. Der er der ikke noget på nogen anden måde. Nej, simpelthen, fordi livet det slutter ved fødslen. Og så livet det er der bare i lidelse fra A til Z hele tiden. Så nej, der findes ikke noget her efter fødslen. Så er det bare slut. Ja, selvom jeg ikke er helt sikker på, hvordan livet efter fødslen ser ud. Det ved du nemlig ikke.